statsminister Lars Løkke Rasmussen, V, og formentlig 16 andre EU-ledere samles i dag i Bruxelles til et minitopmøde om migration. Men ballade om målet og trusler om boykot ser på forhånd ud til at udvande toptræffet. Det er hasteindkaldt af EU-kommissionens formand, Jean-Claude Juncker, fordi et internt tysk opgør om migration truer med at vælte forbundskansler Angela Merkels regering. Målet med minitopmødet er ifølge Juncker at finde europæiske løsninger på striden om migration. En strid, der skaber dyb splittelse i EU og har potentiale til at flytte stemmer og vælte regeringer. Men Italien truede med at boykotte minitopmødet, da der begyndte at cirkulere udkast til mødekonklusioner. Merkel lover ingen skriftlige konklusioner. Konklusionerne lagde stor vægt på at forhindre asylansøgere i at bevæge sig videre op gennem Europa, når de først er kommet over Middelhavet. Den slags hjælper med at løse de tyske problemer. Men ikke de italienske. Italiens premierminister, Giuseppe Conte, vil nu alligevel dukke op, efter at Merkel har lovet, at der ikke bliver nogen skriftlige konklusioner. Samtidig har den stærke mand i italiensk politik, den højreorienterede lagerleder og indenrigsminister Matteo Salvini, spillet hårdt ud. Han har lukket italienske havne for anløb af skibe, der vil landsætte migranter, som er reddet op fra Middelhavet. Vi kan ikke tage imod en eneste mere. Tværtimod. Vi vælger med nogle stykker, sagde han fredag til det tyske magasin Der Spiegel. Salvinis udenrigspolitiske rådgiver, Guglielmo Pixi, skriver på Twitter, at EU ikke fatter budskabet fra syd. Enten betaler de for hotspots i Afrika, eller også forsejler vi den sydlige grænse, men ikke den nordlige. Og folk foretrækker Tyskland og Sverige frem for Italien, skriver han. Merkel under voldsomt pres. Angela Merkel har på forhånd dæmpet alle forventninger til et hurtigt gennembrud. Mødet søndag er en konsultation og et arbejdsmøde, hvor der ikke vil komme nogen konklusioner, sagde Merkel fredag. Det hasteindkaldte minitopmøde ligger blot 4 dage før et ordinært EU-topmøde, hvor striden om migration også dominerer dagsordenen. Angela Merkel er under voldsomt pres, fordi den tyske indenrigsminister og CSU-leder, Horst Seehofer, vil til at afvise asylansøgere ved grænsen, hvis de allerede er registreret i et andet EU-land. Det er Merkel imod, fordi det kan udløse en kædereaktion af grænselukninger, der kan få sjældent samarbejdet om åbne grænser i Europa til at kollapse. Men striden truer også med at få hendes regering til at kollapse, hvis der ikke findes europæiske løsninger på næste uges EU-topmøde. CEH for CSU vil 1. juli afgøre, om de mener, at Merkel er kommet hjem fra Bruxelles med en acceptabel løsning eller ej. /Ritzau/